Jeg kan se, at jeg har 3 serier på min Twitch her. Jeg har 259. Folk, de er klar. Folk, de er klar. Nå, men chat, vi har jo købt den her. Blandt andet fordi donation goal blev ramt. Kostede 400 kroner, så I skylder mig 400 kroner. Og den er faktisk mega smart. Den kan både gøre til skæg, til næsen og til håret. Så vi har faktisk det hele. Shit, du ser nervøs. Ja, det er sgu da klart, mand. Det er hele min karriere, der slutter nu. Ellers er det begyndt, at det er mig, der skal gøre det. Og der er 400, det sagde med. Ej, Du ved, jeg har... Jyt! Laver vi ikke den klassiske, så tager du midten af os. Fordi så kan jeg ikke fortryde det. Chat, er der nogen, der køber øjenbryn? I er ikke dyre, har jeg hørt. Jo, mamma, ikke tage øjenbryn. Boy! I kan lige høre, hvor slemt den er. Det er ikke slemt. Nej, det er inden for, det ikke virker. Og sidder den bare fast. Ja. Nogle sidste ord. Nå, fem. Goodbye. Hey. Venstre hånd ud, jo. Ja, venstre hånd. Sætter venstre hånd. Okay. Jeg skal ikke gøre det uden. Hvordan? Jamen, der er gået noget. Ej! Ej, hvor sindssygt! Du har også på 11. Jeg har ikke rådt den. Det skal være 20. Hvad mener du med at skæme? Nej, jeg tror, det er det. Du tager et hoved, ja! Jeg skal presse. Oh my god! Er det ikke fint? Oh my fucking god, chat, vi har lavet en fejl. Oh my god. Nej. Hvad er det, en fejl, der er ikke mere strøm. Har du kæft? Jeg har lavet den op på forhånd. Der er ikke mere strøm. Du kan ikke prank mig på noget. Der er ikke mere strøm. Ej, det er hårdt sidder. Det er faktisk ordentligt satisfying, det her. Især når der er gået noget af. Det gør da ikke rigtig have en lille. Har du overhovedet ramt? Du har ikke gjort mig på siden endnu, har du? Nej, så. Oh my fucking god. Det ser jo fuldt godt ud. Vi er oppe på 800 serier, let's go, chat. Det er sådan min egen serierekord uden host, tror jeg. Ah, du får næsten øjenbrynene, hvad gør du? Dit øjenbryn er hernede, mener du? Nå, okay. Ej, du har bare hele nakken over her stadig. Ja, okay, skal jeg køre nakken hurtigt? Ja, jeg gør det. Ej, hvad hvis vores... Overvej, hvis vores maden den kommer, mens vi laver der, så går jeg ud og henter, at vores er sådan halvfærdig. Det gør du, 100 b. Åh! Fuuuuh, man. Hvorfor gør du sådan det der? Ærligt! Fuck, du har grænsen det der! Shit! Men har en glæde, ikke? Jeg det er fucking kaj... Ej... Ja. Der er mad! Du åbner! Kom ud! Jo, for fuck! Han holder vi sikkert afstand. Nej, han gør ikke. Så er der mad. Han kiggede, han tog sådan sin mad ned. Så det gør sådan her. Oh, hej! Boy! Der er næsten 1000, der ser mad. Er det virkelig det her? Der er 1000 af jer, der ikke har noget i liv. Og Joko kan sidde og spille fucking VL og få 1800 seere, altså hvad er det her for noget? Boy. Hvad ligner en mand? Ja, det er til Sunderland. Det er når man bliver Sunderland-træner, så går man allerede ned med stress. Det er sådan, når man bliver fyret, og så er man sådan, okay, så møder jeg bare op til jobsamtale dagen efter som en anden person. Du ligner lidt skuffet, bare med briller og skæg. Se, det er det, jeg vil høre. Ja, det er jo... Det er det, jeg vil høre. Men hey, det er et kompliment også til mig. Det siger alle om alle. Ja, er det brillerne af nu? Ja, prøv det. Go for it. Flot M i panden. Bro, jeg har fjernet det mest, okay? Det er ikke min skyld, han har et lyn blandet. Ja, det er et lyn. Jeg tror, det skal være der. Jeg tror ikke, jeg skal fjerne det. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror, fordi at det er jo den der kører sådan der, når det er, at det vokser ud. frillerne, de gør meget cross and score. Hvorfor gik Matt fra lige nu en skyldig skoledreng til at lide en hooligan? En hooligan? Ja. Oh my god. Jeg har en ven fra folkeskolen, ikke? Og jeg driller til hans far, eller med hans far, han spiller flysimulator, og sådan, han skulle være fucking pilot. Så skriver han, i dit hoved ligner landingsbanen, min far kan lande på. Okay. Jo. Hvor he went there. Oh god, der. Oh. Damn, det kommer sidste, fuck. Kan I høre det? Jo. Han har lige nakken til, så det lige kan se. Jeg synes, jeg reddede nakken sygt godt. Til at trække, det var meget værre end det der. Det var meget værre. God damn. Mit fucking liv. Oh my god. Oh my god. God damn. Og det virkede. På dommen. Det var det. Slutresultatet. Hej, vi ses second channel. Farvel. Peace out. Hej. Man kan lave fucking mere. Oh my god. Jeg fandt lidt mere på den.
Oh hey. Like. For, jo, det er faktisk fint, vi lige gør det der. Ja, det er godt, ja, shout out. Jeg føler, jeg er sådan i den der tid, sådan, fordi jeg er også lige så stor, som KSI, ikke? Hvor han sådan lavede de her dårlige beslutninger med sit hår. Jeg føler lidt, jeg er i den periode lige nu.